Nu vil jeg vise jer, hvordan vi kan lave en beregner i Excel, hvor vi kan indsætte en variabel, en given data, ud fra en figur. Og så kan vi få Excel til at regne areal og omkreds for os. Inde i grundarket her, der har jeg lige startet med at finde en lille formelsamling. Så kan man hurtigt se, hvad for nogle variabler har vi brug for. Og eventuelt konstant. Der er lige en enkelt en i en cirkel her, hvor vi har brug for en konstant i forhold til pi. Men vi andre har vi sådan set ikke. Så det første jeg gør, det er at lige kopiere det her ind. Og så har jeg lavet en ny fane hernede, der hedder rektangel. Der kan I så lave flere, f.eks. en der hedder kvadrat eller cirkel eller hvad vi er. Og så klipper jeg lige min rektangel ud. Og sætter ind her. Så ser det lidt mere overskueligt ud. Der kan jeg så starte med at sige, at en rektangel, jamen der har vi en to sider, en højde og en grundlinje, eller side gange side, der giver areal. Og derfor så har vi ikke brug for den variabel her. Så kan jeg højreklik her, og så slet den række. Og jeg har heller ikke brug for nogle konstanter, så den sletter jeg også bare her. Og så sletter jeg også lige det mellemste. Jeg højreklikker på det her og trykker på slet, så fjerner hele ringen. Så har jeg min variable her. Jeg gør også et trick her, så jeg gør lidt mere plads. Den første her, det er den, vi kalder h. For højden. Højden. Og grundlinje. Alle har også kaldt side 1 og side 2. Så har vi altså nogle længder her. Vi kunne bare give den første, hvis vi har en rektangel, hvor den ene længde er 2. Og den anden er 4. Det er jo sådan nogle tilfældige variabler, altså nogle tilfældige tal, vi sender, alt efter, hvor stor rektangel nu er. Arealet. Skal vi så have beregnet hernede? Så skriver jeg lige med. Og arealet, kan vi se her, det er så grundlinjen gange højde. Så trykker jeg på cellen her, så kan vi se, så står der B2. Det hedder den her celle her. Så skriver jeg gange med, og så trykker jeg på cellen nedenunder. Så er den klar til at beregne arealet. Enter. Det vil sige, at nu bliver arealen altså 8, fordi 2 gange 4, det giver 8. Så skal vi beregne omkredsen. Omkredsen, det må jo så være 2h plus 2g. Det vil sige, at jeg skriver lige med 2 gange med h plus 2 gange med g. Og enter. Så kunne jeg gå ind her bagved og så skrive CM i anden, og CM. Det er enhederne for det jo. Så nu har jeg lavet min dynamisk beregner her, så det betyder, at jeg kan altså bare gå herind og så sige, at den er faktisk ikke 4 mere, den er faktisk 17. Så vil den ændre sig, at den er faktisk 5, og så videre og så videre. Så kan jeg altså hurtigt finde ud af, hvad er areal og omkreds af min rektangel, alt efter hvad er højden og grundlinjen. Og så er det ellers bare at gå videre med at lave til kvadrat, eller trekant, eller en cirkel, hvor man skal være bemærket, at ved en cirkel, der skal vi også lige have en konstant ind via pi, som vi også skal med i vores formel.